Hvem drømmer ikke om at komme hjem til en bolig, hvor støvsugeren allerede har gjort det beskidte arbejde? Hvor du blot skal koncentrere dig om at forberede middagen til aftenens gæster, og selv har tid til at suse afsted i sidste øjeblik, hvis det skulle være nødvendigt. En robotstøvsuger er lige dig, men ikke en hvilken som helst. Hvis bare du havde haft en iRobot. iRobots nyeste Roomba er en innovativ robotstøvsuger, der undgår selv efterladenskaber. Roomba J7-serien benytter sig af Artificial Intelligence, fjerner krummerne og undgår efterladenskaber. Så kan du bruge mere tid på det, der gør dig glad. iRobot. Tid til dig.